Halløj. Der sker ikke så meget ude i kolonihaven, men lige nu er jeg på vej derud, fordi jeg skal have lukket, eller de har lukket for vandet her i dag. Så jeg skal lige ud og åbne vandhanerne, så hen over vinteren, når det begynder at fryse, at det så ikke får frostsprængninger, eller der sker noget derude. Jeg har bare sådan gjort lidt klar til hele vinterperioden, hvor jeg så i til næste år, tidlig forår, gerne begynder at bygge et hus derude. Og sådan ser den altså ud. Efterårshaven. Stadig grøn. Men en hel del mindre blade end hvad vi er vant til at se. Og jeg skal herud i dag for at lukke for vandet. Her der har jeg en vandhane. Og jeg har en vandhane helt derovre. Og det skal jeg så lige have lukket ned for. Så det gør jeg lige. Jeg har en kompost, som jeg har gået og vendt her det sidste halvårs tid. Det er græs og blade og gren og små ting. Men også kaffefilter derhjemmefra. Det skulle være så rigtig godt se komposten her. Så nu finder jeg lige en rive, og så får jeg lige vendt det hele her. Det er godt vådt, så jeg skal ikke hælde noget vand i. Man kan ikke rigtig se det så meget her på billederne, men det er en meget grå dag. Det har regnet det meste af dagen, faktisk hele dagen. Nå, skal vi se, hvor langt de er nået med at få lukket vandet, og så jeg kan komme væk herfra. Det er ikke det pæneste vejr. Jeg tror måske, det snart begynder at regne igen. Så lad os se. Jeg har gemt en lille... Nu sidder jeg også fast i et træ. Så... Lad os se. Nu burde der jo ikke komme særlig meget vand ud, men lad os se. Det ser ikke ud som om, at de har fået lukket for vandet endnu. Jeg tror lige, jeg venter lidt længere. Det er også hyggeligt nok at tulle rundt herude. I kan se, de her lyng er faktisk nogen, jeg har plantet her for en lille måneds tid siden. Blå og orange. Det var mere gul før, blå og gul. Og så har jeg de her lidt mindre buske, som jeg håber på et tidspunkt vokser op. De kan blive op til, var det en meter eller sådan noget. Og herimellem vil jeg så have en indgang, og så vil jeg så have dækket af hele den side der. Og jeg har en lille idé om, at huset, der skal bygges, det bliver bygget hernede i hjørnet. Det passer i hvert fald bedst, fordi der er ikke træer og ting, så jeg skal have væltet for, at der ikke kommer, hvad kan man sige, det ikke bliver blokeret, når solen skinner ned. Så det her, det bliver min baghave med de her store træer. Og så bliver det her min forhave, her hvor jeg skal bygge. Så det glæder jeg mig til. Nå, skal vi se, hvordan det ser ud. Den lille frø her er klar. Har de fået lukket for vandet? Ja. Det lyder sådan fantastisk. Så skal jeg lige have lukket den anden derovre, og så er jeg ellers klar til at komme hjemad. Så det er altså vandlukningen her, og det er først til næste år, at de åbner for vandet igen. Og der skal jeg være her på datoen, ellers så vælter jo bare vand ud over det hele. Jeg har forresten lige fået plantet en ny hæk. Det var sådan, at hækken over til naboen her, den var... Hvad kan man sige... Det var ikke helt i live, så den er blevet revet op, og så har jeg et kæmpe hul her nu ind til min nabo. Men jeg har fået plantet nye skud, og ja, der går nok et lille stykke tid, men så kan jeg altid kigge ind til naboen. Og omvendt selvfølgelig. Det er utroligt, hvor mørkt det faktisk bliver allerede nu. Jeg har lige været over at handle over i Lidl. Det er meget svært at se hele lommen bagved.
Og nu på vej hjem, jeg plejer at gå fra hvor jeg bor, og så ud til Nørresundby, derude hvor jeg har min kolonihave. Det er en 3 km, og så tilbage igen, så det er 6 km i alt, sådan plus minus. Så det er altså en god gåtur, specielt også fordi jeg kommer over broen og er over på den anden side. I kan se lyset herover. Det er over fra stadion, der er kamp lige nu, AaB og FC Midtjylland. Men jeg vil bare lige sige tak, fordi du så med. Det er fedt, du stadig følger med. Der sker ikke så meget i kolonihaven, men jeg håber i hvert fald, I følger lidt mere med i de ting, jeg laver udover. Og ja, ha' en god dag.